til kylling, ja, min kat blev kørt over til kylling, ligesom kylling, Mac, kylling, ja, kylling er Mac, burger, kylling, kat, kylling, cykel, ram, den, kat med kylling, kylling og kat med hat, kylling, kat, kylling og kat. Min kat blev til kylling. Hold nu kæft med det lort, Sten. Kat med kylling, kat, kylling, kat, kylling, kat med kat, kylling med hat, kat, kylling, kylling med hat, kat, kylling, hat, kylling, kat, kylling og kat med kylling, Mac, kat med kylling, kat, så med kylling, kat, kylling med sten på, kat, kylling. Min kat blev til kylling. 6 af dem. Hold din kæft, Sten. Altså, det lukkede bare one month.